velkommen til vores YouTube-kanal. Vi er Money Storm. Så er det søndag, påske, eller hvad hedder det? Påskesøndag. God påske. God påske derude. Håber I nyder det og får nogle gode påskefrokoster og måske en god lille snaps og en sillemad. I dag har vi været op at træne. Ja, det er lidt anderledes træning i dag, ja. Fordi det var ikke noget bike-timer, som vi kunne komme ind på. Så... Men vi har bare trænet selv, ikke? Ja, det var også dejligt. Du lavede mest kardiologisk træning, ikke? På cross-traineren i en times tid, hvor du lavede lidt styrketræning og yoga og ting. Ja, jeg varmede lige op på cyklen i 10 minutter på fuld hastighed med tung belastning, så pulsen var helt op og ringe i halsen. Og så ud og styrketræne og lave noget yoga og nogle maveøvelser og træne lidt overarm og ben og sådan lidt. Så det er dejligt. Det er det. Ja. Det er rigtig dejligt. Men vi skal jo også give hinanden påskegaver. Det er det. I har jo været lidt mere ude og se noget af det jo. Det er også det. Det har I. Men det var de 2 pakker her, som sjovt nok, begge 2 kom fra det samme sted. Altså, det er lidt mærkeligt, hva'? Nå. Og du får den store pakke. Og jeg får den store pakke. Hold da op. Lille pakke. Ja. Skal jeg så åbne op først? Ja, det må du gerne. Okay, så åbner jeg op først. Og jeg ved ikke, hvad det er. Det kan jeg lige så godt sige. Vi har jo kun gået rundt og vist hinanden, hvad vi godt kunne tænke os. Man ved ikke, om man får det, man ønsker. Nej. Nå. Det er denne her nye serie. Det er sådan en Lemon Edition serie. Ja. Denne her serie Rich Body Cream, ja. Det er sådan en, denne her, den dufter simpelthen så godt. Det er en body lotion eller sådan en body cream. Og det her, det er så sådan en body serum, som man tager på først, og så tager du den der på bagefter. Det er også noget nyt, så det er ikke? Jo, body serum, jo, det har du ikke. Det har jeg ikke haft før i noget af det andet. Nej. Og så er der nogle små tester lagt ned i også. Ej, altså, jeg kan dog nok se, hvad det her er. Nå, det er en body cream, denne her også. Som en lille tester. Og det er fordi, det er så sleep. Hvad er det her for noget? Nå, det er sådan en håndcreme, man tager på til om natten. Så tak, skat. Det var dejligt. Det var nogle gode gaver, var. Så er det din tur. Så er det min tur. Det er dejligt. Jeg har også løbet tør for den der. Altså, jeg bruger elektrisk barbermaskine. Ja. Og så man kan få det her, man kommer på, inden man barberer. Ja. Det kan jeg godt lide. Ja. Så er det den får hårene til at stå lidt mere op. Du kan sige, hvad den hedder måske. Det er fra, altså Pre-Electric Shave Lotion, også fra Rituals. Ja. Så det var dejligt. Jeg synes også, det er noget her. Har du også fået tester? Ja. Ej, ja, du har også. Så har jeg fået en 2ES Sports Hair and Body Wash. Nå, dejligt. Det vil være dejligt til sportstasken. Ja. Og en aftershave. En aftershave, klart. Så jeg også fik en stor af det. Den til jul, som jeg har ikke taget ud på endnu. Nej, der er til sportstasken. Så det er også dejligt. Det var dejligt, skat. Det var dejligt. Velbekomme. Jeg tager kys i dag. Ja. Men i dag skal vi jo til København. Ja, vi skal ind til København. Så må I følge med og se, hvad vi skal lave. Ja, hvis I har lyst til at se, hvad vi laver inde i København, hvad vi skal, det er noget særligt, så følg med her på kanalen. Vi kommer til at smide lidt op hen ad vejen, så der kommer måske nogle flere videofilm i dag. Så, og måske noget af det resterende af det kommer måske først op i morgen. Det kommer an på, hvor sent vi kommer hjem, men vi prøver at sætte op undervejs, så I kan se, hvad det er. Ja. Så, men ellers så følg med her på kanalen. Vi er inde i København nu. Vi sidder i en café og får en lille øl. Ja, og
de skal til Lucas Graham-koncert. Det er jo faktisk det, at vi skal i dag. Men det er en anderledes Lucas Graham-koncert. Fordi han indspiller nogle helt nye numre, som der ikke er nogen, der har hørt før. Hans nye album. Så det er ligesom faktisk at komme med i studiet, hvor vi bliver publikum inde i studiet til det. Det bliver en meget særlig oplevelse, og det foregår i Lille Vega. Så det har vi glædet os til i meget lang tid. Vi har været til flere Lucas Graham-koncerter og er stor fan af ham. Så nu er vi endelig kommet herind. Og skal lige vente til at kan komme ind, så det de åbner op derovre. Så nu sidder vi lige på et rigtig lækkert sted herinde og får en øl. Så. Hej. Hej skal du. Super hyggeligt sted, vi sidder herinde og får en øl, ikke? Det er det. Nu vil vi se, om vi kommer tilbage og spiser. Det kan godt være, at vi gør. Måske. Så sidder vi i Lucas Grahams sofa fra hans mormor fra Irland, er det ikke det? Jo, det var fra Irland. Ja, det var fra Irland. Det er lidt sjovt. Ja. Måske kan vi lige tage det der op over. Nej, det er måske lidt svært at tage. Jeg ved ikke, om vi kan se det. Ja, så er vi starter vores tur. Ja. Also, that door that's also what makes it simple. Så meget trappene. Ja. Det er også årene fra hans. Ja, det ved jeg godt. Det er jo årene fra hans